Jeg har fået nogle spørgsmål sådan, hvad sker der lige med din kanal? Handler den ikke om hækling mere, eller hvad handler din kanal egentlig om? Min kanal, Marius Hygge, her på YouTube, den handler om mig, og hvad der sker her med mig. Min dagligdag, hvad jeg laver, ting og sager. Mad jeg laver, kager jeg bager, ting jeg tænker, mine høns, når de engang kommer, og frem og tilbage. Og jeg prøver på at huske, hvad der jeg går og har gang i. Fordi min stresshjerne, den gør, at der er rigtig mange ting, der bare forsvinder. Og når man har været vant til at kunne huske som en elefant, så er det ret irriterende, at man lige pludselig ikke kan huske en dyt. Så jeg bruger lidt YouTube som en dagbog i øjeblikket. Og et eller andet skal man lave. Ej, jeg synes bare, det er sjovt. Så det er sådan lidt en blandet landhandel. Og så prøver jeg på at øve mig i at lære at redigere ordentligt i iMovie. Jeg har gjort det på telefonen lidt, og det har været sådan lidt bob-bob. Nogle gange er det hoppet helt vildt, når jeg så har været færdig med filmen. Nu har jeg så købt mig en MacBook. Sådan en MacBook Air, sådan en lille en. Og der er alt bare helt anderledes end det på telefonen. Og jeg har lidt svært ved at lære nye ting. Så jeg prøver, og jeg prøver. Og min datter har sendt mig små klip på Messenger. Jeg gør sådan her, mor, sådan der. Men det er sådan, som det ser ud på hendes MacBook, sådan ser det bare ikke ud på min. Så jeg skal selvfølgelig lære den at kende, men det kommer lige til at tage lidt tid. Men det bruger jeg så også det her til at øve mig. Og ja, se med, hvis du har lyst. Og lad være, hvis ikke du har lyst. Men det er altså det, der foregår. Så lidt af hvert her på min kanal. Nå ja. Og lige en anden ting. Når folk sender mig kommentarer her på YouTube, så kan jeg godt se, at de er kommet. Men det er ikke altid, jeg kan se dem nede, altså, hvor der står kommentarer. Og det er ikke altid, jeg kan få lov til at like dem, eller altså, give dem en thumbs up, eller kommentere på dem. Og jeg aner simpelthen ikke, hvordan jeg skal gøre for at få lov til det. Fordi jeg får en mail, hvor jeg får en besked om, at der er kommet en kommentar. Og så prøver jeg på, og hvad hedder det, tryk svar. Og nogle gange kan jeg få lov til at svare og skrive noget, andre gange kan jeg ikke. Så prøver jeg, hvis I lukker ind på YouTube, på computeren, på My Studio og sådan noget, og siger, så kan jeg godt se, at kommentaren er kommet, men jeg kan ikke få lov til at kommentere den, og jeg kan ikke se, den ligger nede blandt kommentarer. Så ja, det er work in progress, eller hvad det hedder. Jeg prøver, men tak for dig, som der gider at skrive en kommentar. Og så vil du gerne spørgsmål, hvis du har nogen, jeg skal prøve på at svare dem. Om ikke, hvis jeg kan skrive dem, så kan jeg mindst svare via en video.